Goddag og velkommen til vores første afsnit af Steril-podcasten. Det er en visuel podcast i meget moderne facon, og i dag har jeg Albert Arke inde i studiet. Jo tak, det er godt at være her. Mit eget navn er Viggo Linde, og i dag skal vi altså snakke om sterilisation. Og vi har lavet en lille fremvisning her, som vi godt kunne tænke os at dele med jer her i podcasten, som vi tror, at I vil synes er meget interessant. Så til at starte med vil vi bare snakke om, hvad er sterilisation, så I får noget grundviden om, hvad det er og hvad der sker. Så sterilisation, det er et operativt indgreb, som bruges som præventionsmetode for både mænd og kvinder. Og det foregår under fuld bedøvelse, og for mændene altså. Og det er en meget sikker præventionsmetode, da man ikke kan gøre nogen gravid bagefter, og chancen for selv at blive gravid er også meget lav. Præcis. Og sterilisation, det beskytter ikke mod sexsygdomme, og sterilisationsoperationen, den foregår så anderledes som for mænd og kvinder, og det vil vi også snakke om senere her i podcasten. Ja. Og til at starte med, så vil vi snakke om sterilisation af kvinder, og den foregår altså under helt bedøvelse på et hospital. Og kirurgen, han går ind og afbryder æggenes vej gennem æggelederne, og han lukker så derefter æggelederne ved hjælp af en klips eller en ring. Og det vil vi kigge lidt nærmere på her på de her to figurer. Som I kan se herover har vi æggelederne, og her sætter man så en klips eller en ring. Og det kan vi så se herover på en lidt mere zoomet ind måde. Og så kan I se her, så har man bøjet æggelederne lidt, og så sat en ring om, eller her har man sat for eksempel en klips rundt om. Og det der så resulterer i er, at sædcellerne og æg, de ikke kommer i kontakt, og kvinden bliver dermed ikke gravid. Og så vil jeg snakke lidt om efter indgrebet, fordi at ægcellerne, som så ikke bliver brugt, de opsuges jo i kroppen ligesom andre celler, og kvinderne, de vil stadig have en ægløsning en gang om måneden, selvom de er blevet steriliseret. Og der er en uændret hormonproduktion, og sexlysten er også stadig helt i top. Sterilisationen, den virker med det samme for kvinder. Men sådan er det vel ikke for mænd, hva'? Nej, det er det nemlig ikke. Men for det første er det sådan, at når mænd bliver steriliseret, så kan de ikke gøre en kvinde gravid. Det der sker, det er, at der bliver fjernet noget af sædlederne, så der ikke kan komme sædceller ud af penis. Dog kan man stadig få en udløsning, hvor det så bare kun er sædvæske uden sædceller i. Men de her sædceller, de dannes jo stadig, og de bliver så bare optaget i kroppen på samme måde som alle andre celler gør. Det foregår på et hospital, og det er under lokal bedøvelse, hedder det. Ja, hvad er det nu der? Ja, det er jo, når der er indsat bedøvelse i et bestemt område, hvor at det skal foregå, den her operation. Ikke sandt? Nå, så det er ikke sådan, at man bedøver hele kroppen, men man bedøver altså et bestemt område, der hvor man skal operere. Ja. Præcis. Og lige efter indgrebet, så kan du blive udskiftet. Udskrevet hedder det. Ja, det er rigtigt. Ja, og som man kan se på vores flotte figur, vi har taget med her, der ser man sæden, der bevæger sig gennem sædlederen, og som det sidste så kan komme ud af urinrøret her. Og det der sker under det her indgreb, det er, at der først bliver skåret sædlederen, og bagefter bliver den bundet. Og dermed forhindres der så, at der kan komme sæd ud af testiklen. Og hormonproduktionen er uændret, og man vil stadig have præcis den samme sexlyst som før. Dog, som du lavede over til mig før, så er det først efter 3 måneder, at det her indgreb rigtig virker. Og det er fordi, der kan være sædceller i sædvæsken stadig. Og det er derfor meget nødvendigt, at man stadig bruger en anden form for præventionsmetode i de første, i hvert fald 2 til 3 måneder.
Okay. Ja. Vi har selvfølgelig ikke bare samlet en masse information om sterilisation i form af ord. Vi har også fundet i form af tal. Som I kan se her, har vi noget statistik, som faktisk fortæller os, at 0,8-4% af kvinder, de oplever, at metoden den svigter, og at de så derfor bliver gravide. Ja. Og 4%, det er altså et forholdsvis højt tal, da der er så mange, der bliver steriliseret. Ja. Og det er jo faktisk næsten ikke i orden, da det bliver set som den mest sikre metode. Ja, man forventer ligesom, at det virker, ikke? Ja, men for mændene, der er det meget lavere. Altså for mænd er det mellem 0,1 og 0,2%. Så der er det altså en næsten 100% sikker præventionsmetode. Skal du ikke have lidt vand, Liv? Du lyder lidt hæs i halsen. Det var godt. Så, vi har nemlig også kaffe og kage i huset. Ja, vi har fået et nyt studie. Ja. Det er et nyt liv, der begynder her. Ja. Så tilbage til statistikken, så har vi 6-7% af kvinderne, de fortryder altså indgrebet. Og størstedelen af dem er under 30. Så det tænkes jo, at nogle af disse kvinder, måske i en alder af midterne af 25, så faktisk bestemmer sig for, at de måske faktisk godt kunne tænke sig at have nogle børn senere i fremtiden. Ja. Og derfor fortryder. Men som I kan se, er der jo stadig størstedelen, altså samlet set, af dem, af kvinderne, der bliver steriliseret, som er, jeg ved ikke om de er lykkelige, men de er i hvert fald, de er i hvert fald glade for, og de fortryder ikke. Ja. Og nu synes vi jo heller ikke, at dyr skulle blive snydt for, at vi snakker om det her. Så det har vi valgt at snakke om simpelthen, og det er sterilisation af dyr. Og det er jo sådan, at man tit gerne vil have enten sin hund eller kat til at blive steriliseret, fordi det er jo ikke altid, man har lyst til, at der farer sådan nogle små killingunger rundt i huset og kravler op og ned ad væggene og ødelægger alt, ikke? Kommer og bider ind i tæerne om morgenen. Ja, det ja, det er rigtig irriterende. Men det der sker, når man laver indgreb på handyr, det er, at man går ind og fjerner testikler, enten operativt eller medicinsk. Og med hunddyret er det æggestokkene og livmoder, der bliver fjernet operativt. Simpelthen. Ja, og på denne note, så afslutter vi faktisk det første afsnit af Steril-podcasten. Og i næste uge, så vil vi vende tilbage til samme emne, men med mange nye tal og grafer. Og nye informationer. Ja, blandt andet om sexlyst blandt unge efter sterilisation. Meget sexlyst. Meget. Ja. Nå, men tak for denne gang. Vi ses. Hej.